Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske Brumbass, min kanal. Velkommen til. I dag sker det. Endelig langt og længe. Den der uge, den skal gøres rent. For prøv lige at se. Prøv lige sikkert, hvad jeg var. Det er det, jeg har gået og ventet på, i stedet for det regn der. Det der, det er solskin og lækkert og tørt og alt muligt. Det er jo ligesom, det skal være. Så jeg går ud og går i gang og får det gjort, men det næste, det bliver jeg nødt til at sige. Ja, det bliver jeg nødt til at sige. Det er lidt nederen, at det blæser, for det blæser en pelikan derude. Så det vil sige, at turen hjemme på cykel, den bliver øv. Men det skal overstås, det skal gøres i dag. Det er nu, jeg gør det. Jeg går i gang. Yes. Kan I høre det? Jeg ved ikke, om den kommer deroppefra, men den kommer herindefra. Og den så bare kører ud på hovedvejen. Den kan jo sagtens køre ud på hovedvejen, det er ikke det, der er problemet. Samtidig så driller lyden mig bare. Og så er det egentlig lidt lige meget, hvad det er. Men sådan en lyd som den der, den kan du høre højt væk, langt væk fra. På nær, hvis du sidder på E45, og din egen motor kører, dæklarm og musik, og folk sidder og snakker, eller whatever. Og så lige pludselig, så er de altså oppe i mosen på dig. Husk at bruge din spejl. Kommer der. Kommer jeg lige resten nu? Skal ud og redde nogen? Det er altid godt med folk, der ræser. Husk at bruge jeres spejle. For ude på E45, der ser I mig ikke, før det er for sent. Og jeg bliver så frustreret, når jeg sidder i bussen. Og bare kan se folk, de sidder i deres egen F-verden og har mobilen kørende. Eller... Brug jeres spejle. Hvorfor? Fordi de mennesker der, de er på vej ud for at redde liv. Det kan være få sekunder, det drejer sig om. Det kunne være dig, der lå derinde, mand. Hvis det var dig, vil du så have, at der er en eller anden klaphat eller flere klaphatter, der ligger i på E45 og bare blokerer, så de konstant skal ned i fart for at komme op igen. Og for hver gang, der mister de sekunder. For hver gang, der mister de den chance for at redde dit liv, måske. Jamen, jeg kan ikke lade være med at tænke sådan, fordi jeg vil fanden gale med at ligge inde i sådan et køretøj, hvor der er sådan en klaphat, der ligger der og tænker, det er mig først, og jeg ligger ude på førerbanen, eller ude i overhældningsbordet, og der skal jeg kraftedeme bare ligge til den dag, jeg dør. Ja, det bliver det jo så, hvis det bliver på en borger i en ambulance, hvor en eller anden klaphat er man til dig, og tænker præcis de samme tanker. Der er nogle mennesker, jeg ser, de trækker ikke ind, selvom der ikke er nogen flere kilometer frem. Hold til højre, sørg for, at ambulancer kan komme frem, brug jeres spejl, og så sørg for, at de kan komme ud og redde, eller gøre deres arbejde, ligesom du gør dit arbejde, når du møder ind klokken 7-8 stykker, og få fri klokken 15, eller hvad job du nu har. Godt. Timelab af busrengøring. Og alt foregår bare her foran lige nu, så det er bare mega godt. Og så tror jeg, det foregår hernede igen. Sådan der, ikke? Det bliver fandme godt, eller noget. Der er færdig. på 11% batteriet, så jeg skal lige ind og have fat i et nyt batteri. Og vi er færdige med at støvsuge. Nu skal vi så i gang med gulvvask. Jeg snakker om, at jeg vil op på lageret, men det er da en grund til, når det hele der er styr på det. Og solen den skinner. Det er så godt. Så jeg pakker lige sammen igen her. Det kan jeg ikke nå på det her batteri. Jeg pakker bare sammen. Den der indenfor.
Lord! Vi bort, djævel! Hallo, Kim. Jeg er i gang med vlog, ja. Vil du på? Nej. Nej, okay. Morfar vil ikke på. Hun sidder derinde og venter på jer faktisk, ja. Så skal jeg sige ja, eller? Det kan du godt. Nej, så giver du hende selv. Ja, ja. Okay. Tager vi lige cyklen, og så smider vi den ind i bussen også, og så er vi dem, der har kørt. Grunden til, at jeg løfter den, det er for ikke at få våde dæk ind i bussen. Sådan. Kirsten, hvor skal du hen? Kirsten, hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Dygtig pige. Nu godt, Kirsten. Hvor skal du hen, ven? Kom så. Dygtig pige. Ja, dygtig pige. Ja. Nu godt. Sådan ballade med Woof, det var sgu da godt, jeg nåede at registrere det. Men hun lyster. Det er det bedste af det hele. Det hedder man godt nok vigtigt, sådan en bitte Woof. Lige lyster. Så skal vi have en nøgle, eller så kommer vi ingen steder. Den er over der. Så er det ned ad vaskbussen i Hobro. Så er vi landet hernede i Hobro med FOMO Boom. Der er en bil inden, og den vil blive tørret, og så er der en bil foran mig. Så jeg tænker, jeg er lige så godt for det gjort ordentligt i dag. Jeg har tiden til det, så lige løb den omkring med en børst. Timing kunne simpelthen ikke være bedre. Jeg har lige været en tur rundt om bussen, jeg har lige sat mig ind. Nu skal jeg bare finde min nøgle. Jamen jeg tog den jo ud, fordi jeg var bange for, at der var nogen, der stikker ind i bussen. Ja, det gider vi sgu ikke der. Det er jeg godt til. Ind med os. Nu kom jeg mig selv i forkøb med liften nede, og så den der. Yes. Jeg er spændt på at se, om det holder tørvejr, men jeg har selv bedt om det ved at trække den så langt, som jeg har gjort. Og det var fjollet, det var dumt af mig. Nogle gange så vælger man bare nogle forkerte ting i livet. Og der tænkte jeg, jeg valgte at trække den for langt. For jeg har set nogle tunge skyer derude. Det var dumt. Dumt af mig. Det var det, jeg snakkede om sidste gang, at de hænger og dingler helt vildt, når de kommer ud på hjørnerne. Skal vi saftsus med her, om de har fået ramt på pletten i dag. Nu har jeg selvfølgelig selv taget det meste af det, men alligevel. Jeg synes, de kørte frem og tilbage to gange, og den der børst der, den har også været helt inde at køre op. Så nu er jeg i hvert fald sikker. Jeg selv har været der. De alle tre har været der. Så kan vi ikke forlange mere, vel? Det kan vi ikke. Nej, det går vi ikke nu. Jeg har fundet ud af, hvornår den dør den egentlig åbner. Det gør den, når porten herude den går, er helt op. Nu har jeg set to. Jeg bare står og trækker i den og hører den trække i den, mens jeg står og var ved at gå rundt om bussen. Så det hurtigste det er altså at bruge den dør der. Så ud rundt om porten og så ind, fordi porten den går først op. Så bare lige træde over den der sensor der, sådan, så der ikke sker noget. Så går det godt. Så går det rigtig godt. Thank you.
Så er det op på cyklen, og så er det hjemover. Jeg skal lige have den ud herindefra, fordi at, den skal ligesom ikke være derinde, når jeg skal bruge den her uge. Jeg kan også have logik for, at der bor hans, og der bor hans. Husk den arm der, Brian. Ja, tak. Hvorfor? Hvorfor? Så ses vi derhjemme, tænker jeg, fordi at, regn derude, der er mørkt, der er alt muligt. Så jeg tænker bare, lad os komme hjem og lad os komme afsted. Ikke så mange digger der. Sådan der, hjemme i et stykke, det var det nemme. Det var varmt, det var hårdt, det var alt muligt med hårdt på. Jeg er slet ikke vant til at cykle. Så det var meget, meget hårdt for lille Brian. Eller stue Brian. Ja. Batterier brugt 3 stykker af. Så jeg kom nem, trådte ind døren, mega, mega mørkt. Brugt 3 GoPro batterier. Ja. Yeah. Var min lommelygt. Jeg har et ar hernede, fordi jeg har haft brok i lysken. Det kan godt lige mærke, det strækker sig. Det er heller ikke vant til at blive rørt. Altså, de femo svede, og de femo havde det hårdt at komme hjem. Altså, det kan godt være, at jeg skulle have valgt at gå i stedet for. Det er måske knap så hårdt, men bare hårdt for fuset lutteren. Hjemme! Yeah! Så ved jeg ikke, hvad vi skal lave nu. Jeg er helt vild. Lad lige mærke til, at det var kong gulerod, I har fået igen. Jeg glemte at stille på farven. Jeg tror simpelthen, jeg laver noget aftensmad om en halv times penge eller en time eller sådan et eller andet. Og så var det det, I fik for i dag. I morgen er sidste vlog i år. Så får I ikke mere for i år. Så ses vi i det nye år. Og så ønsker jeg jer en rigtig, rigtig glædelig jul og et sindssygt godt nytår. Glædelig baghjul, må det være svært. Og et sindssygt godt nytår. Yes. For vi skal have dessert i aften. Yes. Og det giver min datter ikke. Så kan du blive fri. Jeg hørte godt den lyd, der kom ud af din mundtøj. Det var dig, der sagde sådan. Slemme barn. Din... Bare fordi, at det ikke lige er skildpaddeis, men det er tom... Nej, det kan også godt lide, som jeg ikke ved, hvad det er. Selvom hun ikke ved, hvad det er. Det er bare is, så tænker hun, det bliver godt, det bliver lækkert, det er lige det, jeg skal have. Du får ikke whisky sauce, du får ikke pasta, du får ikke noget som helst i dag. Du får en tør kiks. Glædelig jul! Yeah! Jeg har lige en anekdote fra det virkelige liv, ikke? Det drejede sig om, at jeg var ung. Nu har jeg lige været ude at cykle. Det var koldt, jeg frøs mine fingre, og det var bare koldt, og alt blæste, og det var bare... Og så cykler jeg der, og så kommer jeg i tanke om gammel minde. Og det her minde her, Ja, hvordan skal man sige det? Det har noget med, at ham, der kommer kørende på sin motorcykel, han har rygmærk på, og der er snevejr. Det er mørkt, og klokken den er... Jeg kan ikke huske, hvad klokken var, men det var mørkt. Og der var sne. Og så tænkte jeg til mig selv, ham der med rygmærk der, han skal helst ikke fange mig. Så jeg sætter i alt, hvad jeg kan, fuld fart, første gear, hjulet rundt, og så afsted, og så finder jeg den første, i det jeg kigger over skulderen, jeg ikke kan se ham. Så farer jeg ind i en indkørsel, som havde... fuldstændig nylagt sne. Jeg ved ikke lige, hvad der gjorde, at han så det. Men det var nok til, at han så stoppede op og sagde, hey, kom frem derfra. Jeg ved, du gemmer dig om bag den bil. Nej! Ja, det er ikke mig. Jeg var så meget panik og har så meget respekt for de der politifolk der. Så det var det. Så det ender med, at jeg kommer frem, og så siger han, hvorfor har du ikke noget lys på? Jamen, det er jo, batterier og død, og jeg skulle op til en kammerat, jamen, så burde du have gået jo. Ja, det skulle jeg nok have gjort i stedet for. Nå. Nu trækker du herfra, og så hen til stoppestedet, fordi jeg skulle hen og fange 25'er, hen på Viby Torv. Nej, det var ikke Viby Torv, det var Viby Hovedbibliotek, ja, nemlig. Jeg står lige og larmer her, ikke også? Så skal du ikke komme herud og larme. Du er nøgen, gå ind og vær nøgen. Nej, bare se det. Emma, gå ind og vær nøgen. Gå ind og vær nøgen. Jeg gider ikke se på dig. Den er nej, flot. Nej, jeg er bare lidt påklædt. Og så luk lige din dør, stumpe. Jeg må ikke komme ind til dig før nu. Larmer jeg herud. Ikke også? Tak. Og så er det så, at jeg tager op til hovedbiblioteket, og så snart han er rundt om hjørnet, hvad tror jeg så? Ja, så springer jeg der på cyklen, og så racer jeg over. Gud jømme, og manden han sagde, bare kør lidt, vent en lille omgang, så han kom ned igen, og så bare... Hvad var det, jeg sagde til dig? Nu stiller du den cykel og låser den her, så går du hen til... Så gik jeg. Jamen bare, man er så dum, at man tror, man kan narre en mand, der er vant til folk, der lyver og alt muligt omkring sig og sådan noget. Så synes jeg jo lidt, det er lidt skægt et eller andet sted at være så naiv og tro, at du kan forsvinde i frisk, nylagt sne. Altså, hvor dum har du lov til at være? Og så også det, du sidder om bag bilen, og så siger du, nej, jeg vil ikke. Du kommer ud derfra nu. Det er jo ikke mig. Åh, ja, engang imellem, så tænker man lidt over, hvad har I,
ikke også? Hvad har der... Hallo? Det var bare lige en lille anekdote for det virkelige liv. Jeg skulle op til fødselsdag hos en kammerat, der hed TT. Eller det kaldte jeg ham i hvert fald. Det er så mange år siden. Jeg gik i folkeskolen engang. Ja. Roterende fisk kom skætten dog. Så der var alle mine batterier lige til ladning lige her. Lige der. Ladning. GoPro, quick. Tålmosten. Ja, vi skal da lige have den lukket også for Dan Bojanovic. Tusind tak, fordi I kiggede ind. Og tusind tak for dem, der har kommet og støttet mig i det her vlogging her, halløj. Og dem, der stadigvæk hænger fast på kanalen. Og vi var mega tæt på målet. Jeg er stadigvæk spændt på at se, om der sker noget de næste par dage. Det vides ikke. Men 9 mennesker fra at ramme vores mål. Det er eddermame vildt. Jeg havde aldrig turde sætte mig. I sommer, der turde jeg aldrig sætte mig målet 500. Aldrig. Og så lige lidt så tæt på, og alligevel så langt fra, for der står ikke 500. Dammit. Sådan er det. Vi er i juletiden, det er ikke alle, der sidder og ser det her fantastiske YouTubing. Så, ja. Yeah. Kirsten, vil du også sige noget? Nej, nu står med nummer til. Godt. Tusind tak, fordi I kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbas. Hold den flyvende.